Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi sådan et Timescape. Og så det der Chronicle, til ikke, hvad jeg helt bare betyder. Men ham her, ved Andrew her, han har lavet sådan noget, der hedder Prison Escape. Eller Prison Dungeon Escape, som vi har spillet et par gange før. Og den serie, den er, jeg er ret sikker på, at den er slut. Det virker, den slutter sådan lidt brat, det sidste, sådan, sidste map. Men jeg ved ikke, at der kommer noget nyt. Men hvis det gør, så spiller nok også det på et tidspunkt. Men det er det, noget andet, han har lavet. Jeg går ud fra, at det handler om at komme væk. Jeg vil godt spille lidt meget Escape Maps lige på det sidste, men jeg kan rigtig vildt godt lide det. Jeg synes, de er sjove, og de er hyggelige. Okay. Godmorgen, kaptajn. Jeg ved ikke, hvorfor jeg slap ingen, by the way. Jeg har ingen idé. Nå, okay. Godmorgen, kaptajn. Uheldigvis er det sket igen. Vi har sådan leaked fuel, eller sådan benzin, eller brændstoffet, det forsvinder. Det her. Og alt det der for brændstof, det ligger på den her planet, som vi skal bruge til at hvad fanden er det, prøv at sige, få gang i motoren igen. Yes. Og 40, det der, det skulle være nok. Og så skal jeg komme tilbage, og det er nok de der trekant, man kan collect, som skal nok samle 40 af. Okay, så det er måske ikke det escape map, men så det går, jeg bare skal rundt på hele mappet og finde en masse af de der. Så det er det simpelthen mit rumskib. Og igen, giver mig skin noget mening sammen med det her? Nej. Men på en måde er jeg jo den første flamingo i yderrum. Går ud fra. Ja, står det igen 40 de der, som man skal bruge. Okay. Jeg vil lige prøve at se vores fine rumskib her. Den er meget fin. Ja. Okay. Ah, okay, så her skal man have Space Vault. Okay. Og der skal vi simpelthen have 15 af de der. Okay, det er smart. Og hvad med hernede? Så er der et nummer dernede. Det kan jeg ikke lige se. Jeg kan se en deroppe. 20. Okay. Okay, så der er 10 af de der blå nogen der i hver verden. Altså hver af de der gates går ud fra. Og der er 3 i det her område, hvor jeg er nu. Så det skal jeg altid være opmærksom på. Det kan godt være, at jeg skal prøve at finde dem alle sammen. Der var en her et eller andet sted, var det ikke? Der. Ja. Okay, så der er et og en. Okay, jump fatigue-ish. Det var en. Jeg går ud fra, der kommer ind et eller andet sted. Så jeg tænker, at jeg lige kigger rundt her, om jeg kan finde nogen, der ligger en der. Finder alle de der, sådan at jeg har dem. Okay, så jeg mangler en her. Den prøver jeg ligesom, jeg kan finde. Ikke gennemtænkt det her. Jeg skal have mappet af. Okay. Så hver verden har en orange af de der trekanter der. Og det, den står ikke op på scoren, men hvis man finder dem alle sammen, så vil de unlock noget. Okay. Hvor er den sidste af de der? Er der virkelig ikke noget herovre? Udover, der er selvfølgelig det der, kan man sige. Men må jeg prøve at huske på så, hvis der ikke lige kan finde den. For det kan jeg umiddelbart ikke lige nu. Jeg må huske på, at der er en eller andet sted her. Der kan man gemme det. Er man her? Nej. 7. Okay. Okay, jeg gætter på, at vi starter herop. Og så skal måske ikke have alle sammen, for det er 4 verdener. Hvor alle 40. Okay. Man skal have 40. Oh, wait. Oh, okay. Okay, så er vi i, hvad hedder det her? Et eller andet Mexico Wildlands. Okay. Så skal vi bare rundt og samle de her. Okay, ish. Ja, nej. Sådan der. Der var en. Okay, så skal jeg huske at tælle, hvor mange jeg får de forskellige. Okay. Så her har jeg en, så videre. Hvad med det her? Ah. Og så er der en her. Oh shit. 2. Jeg er på 2. Og herovre. Nej, okay, jeg skulle derned selvfølgelig. Yes, ja. Så har vi 3. Den er herinde. Jeg kan høre en. Den er et dæk her. Og et hop her. Og jeg må gå på den. Nå, derovre. Okay. Kan man stå her? Ah. Nej, hvad? Hallo? Det er godt nok tid. Så skal der. Stupid game. Jeg er tilbage. Hvordan? We back. Og jeg har de der 5 igen, som jeg fik før.
Ja, nej. Og så skal vi lige herop. Nej, det skal vi heller ikke. Vi går sådan her. Ui. Okay, og så skal vi hernede. Nej, okay. Fordi det er ikke nemt. Nej. Wow. Man kan jo ikke lande på dem der. You cannot do that. Det er et stort vindue, så det burde være nemt at ramme ind af. Det går, jeg bare gør sådan, at jeg sidder og tænker, at det er sådan et lille vindue. Ja. Okay. Perfekt. Det er... Nå, der... Wow, det har jeg ikke lige set. Det er nok det, der er mening med. Jeg tog den seje vej. I'm too good at this. Åh, det tog lidt tid. Det siger vi ikke til nogen. Okay. Jeg kan ikke ramme det her. Sådan. Og det var nummer 5. Ja. Wait, what? Nå, det er for, man skulle have 7 for at åbne den ene af dem. Ja, det er rigtigt. Okay, nu kan jeg gå videre til den næste. Men... Det gør vi ikke endnu. Ikke før jeg har fået alle dem her. Det var nummer 5 her. Det er det nummer 6, man skal ned op fra. How do you do that? Wait, what? Nå, der var en der. Okay, og skal man så bruge den her også måske til at... Jo, man kan måske komme derop. Wait a minute. Kan man lande derop, tror vi? Hvad er det her? Jeg har 7. Åh, hvad med herovre? Og se en derinde, tror jeg. Uha. Okay. Det fungerer ikke helt, kan man sige. Op igen. Op igen. Sådan. Så skal jeg sikkert også den her. Yeet. Ja. Det var 8. 9. Der er også en orange. Den har jeg slet ikke kigget efter. Okay, hvis jeg ikke finder de orange, så må jeg gå tilbage og finde dem til sidst måske. Men det skal man... Nå, der. Okay, så er der en lille, sådan en lille, lille boost her. Yeet. Herop. Og... Yeet. Kan man, hvordan... Nå, okay, så man kommer ud. Igen, smart. Det var alle sammen her. Det kan godt være, at I bruger et par minutter, bare lige så jeg kan finde den der orange en der. Og hvis jeg ikke kan det, så må jeg komme tilbage efter den senere. Eller hvis jeg slet ikke kan finde den, så må jeg finde ud af, hvor den er henne. Ved hjælp af nettet. Jeg kan gerne finde ud af, hvad der sker, når man har fundet dem alle sammen. Så jeg kigger lidt rundt. Det er også svært at se det her, fordi den orange, det man skal finde... Kan man komme herind? Okay, nej, okay. Hele mappet her, det er egentlig meget orange, så det, ja. Kan man lige gå tilbage igen? Yes. Okay. Jeg mangler en herude, det skal jeg også huske på, hvis det bliver nødvendigt. Men jeg går ud fra, at du den her kan komme ind endnu, som åbner sig. Var det ikke den her, man skulle være 7 ved? Jo. Okay. Og hvad er det her? Hvorfor der? Nå, det er for den smadrer noget der. Ja, okay. Rusty Cabins, så det er sådan rostne grotter. Okay. Okay, vi starter bare herover, tænker jeg. Det er nice. Kan man dø i det her, tror vi? Det går om. Skal lige prøve at se. Der er et spawn point herovre. Okay, jeg ser. Okay. Jamen, vi går igen. Ui. Det var en herovre. Der er en hemmelig grotte der. Jeg kommer helt vejen op. Okay. Nummer 2. Det er også en. Man må ikke falde ned over sit. Det er jo... Uit.
Sådan det. Og log af mere. Okay, I skal væk. Nu er check på. Ah, det er sådan, okay, yes, okay. Det er sådan, fejler det her. Så skal man ikke tage godt i. Sådan helt, gå helt vej hård igen. Det er ikke, jeg fejler det her, mand. Ui. Ui. Har jeg fire? Men der var en, var der en mere derovre? Og det var fem. Ja, okay. Det var... Det var til at komme tilbage med, men det kunne jeg så åbenbart ikke finde ud af. Okay, ish. Kom ind, ikke et vindue her. Eh. Min værste fjende. Sådan. Eller hvad? Ikke falde ned. Det går, det er godt, det er glat her. Åh, shit. Jeg kan sgu... Jeg skal bare lige forbi den. Det klarer jeg jo super. Giv mig en kæmpe hånd. I don't like this. Is, gå af, gå af, gå af, gå af, gå af. Ui. Yes. Okay, så skal man undgå den der. Det er mere helt med sådan en bane i Super Mario 64. Og der er sådan nogle, en ping, sådan en stor... Tænk der puster, og så skal man gemme sig bag en pingvin. Det lyder meget Super Mario, der er jo lille. Okay, oh shit. Jeg kan se, der er en deroppe. Jeg har syv her. Hvor fanden de to sidste, så er den. Kæmpe sneaky, hvis jeg lige kunne. Nej, okay. Godt, tak. Ja, ja, ja. Der var der musik igen. Okay, så jeg har 8 her nu. Jeg tror, vi har nok her. Nej, jeg vil gerne finde dem alle sammen. Det er det der problemet. Må sgu derovre. Det er bare, om man kan. Det føles ikke sådan. A minute. Thin ice. Jeg har sikkert hullet en der med. Hvor der er en i. Den her, den højere på den, ikke? Ja, yeah, tænk nok. Okay, så den sidste, den er deroppe. Men... Det... Jeg ved sgu ikke helt, hvordan man lige skulle komme derop. Og wait, der er en her. Nu har jeg alle sammen. Hvad, var der ikke en deroppe? Nå, det var sgu da selvfølgelig den, jeg fik. Den gav jeg derfra. Åh, hvor er jeg dum. Så jeg prøvede for muligt, jeg ikke kunne alligevel. Okay. Ja, det er mig, der er en kæmpe torsk. Jeg har alle sammen her nu. Så skal jeg tænke på den mere. Space Vault. Ja, yeah, ja. Yeah. Så er vi i rummet. Jamen vi går da bare den her vej, tænker jeg. Herop. Her. Okay. Åh, oh, shit. Eat. Eat. Her var der en. Er så tilbage. Nej, hvor er det? Er det... Hvad er det for et rum? Er det sådan i for... Ah, i forlængelse af det her, okay. Og checkpoint her. Hvorfor er der et checkpoint her? Okay. Okay, det, der er sådan... Længere imellem dem på det her map. Eller på det her level. Det var nummer 2. Så er tilbage. Her. Eh. Hvor er vi her? Der er balloner. Okay. Åh, man kan gå til. Ah, wow. Der er lige en masse med ned. Bare ligesom hvis jeg dør, så skal jeg tage op og samle den igen. Sådan. Gør vi sådan her. Ikke. Drop. Okay, nu man. Jeg skal bare bruge en her, ja. Dør man af de her? Det gør man. Geet! Oh fuck. Oh shit. Oh yeah. Okay.
Ui, du er tæt på. Ui. Det er det jo. Og så mister man dem sikkert her. Yeet. Perfekt. Nu har jeg 3 her. Vil I kigge ind under her måske? Ui. Sneaky, sneaky, sneaky. Eller hvad? Og der er masser af granater her, okay. Det rammer selvfølgelig. Det gør det der nok heller ikke. Det gør. Bum. Flere granater. Wait, what? Ah, okay, wait a minute. Heller ikke her. Hvad er en der? Nå, det var måske meningen, at den skulle smadre noget her i stedet for. Som... Nå... Lande herop. Sådan der. Okay. Så er det ikke broken. Jeg skal den til at lande der. Jeg ramte den. Og gik som en domæning, man skulle ramme den. Men ja ja, det tager vi med. Jeg gjorde noget. Jeg ved ikke hvad. Yeet. Det var 5 her. Okay. Så prøver vi hernede. Hvorfor er der sådan en der? Og den skal sikkert smadre et eller andet her. Nej, hey, what? Og den skal dernede. Okay. Jeg mener, at skrue den her. Det virkede. Det var 6. Det er faktisk meget fedt map det her. Jeg kan rigtig godt lide det. Whee. Det var 7. Tror jeg. Åh, så kan man gå den her. Den her har jeg ikke været på endnu. Det er selvfølgelig heldigt. Ah! Okay. Now I see. Åh, den der nu er den der. Nej! Åh, den der. Så har vi 8 her. Okay. Hvad er det her? Wait, what? Men hvad? Er jeg smadret noget her? Så man ikke skulle smadre sig, eller hvad? Er noget? Har ikke været. Okay, så det er sådan... Så skal man dodge laser. Oh. Den har jeg ikke set. Okay. Au. Og her. Og. Eat. Okay. Eat. Okay. Mangler en her. Men den var jo... Det er den der deroppe. Som jo nok er det der vej, jeg på en eller anden måde at få smadret. Hvad her? Nej. Det har jeg det ikke. Jo, her har jeg været. What? Men jeg har ikke været her. Nå, jeg siger. Okay. Okay, det var overhovedet ikke så besværligt. Hvad fanden har jeg så smadret? Eller mangler jeg så der? Dalen... I don't know. Det kan være, det er den hemmelige, det er. I don't know. Nå, det var alt på det her level. Okay, lige det er den her vej. Så mangler vi den her, det er den eneste. Yes, yes. Og vi mangler så en eller anden, der skulle være gemt her et eller andet sted. Som jeg ikke lige ved, hvor er.
Found it! Der har jeg alle her. Så skal vi herind. Gardens of Blazen. En ildhave, eller hvad? Hvad Blazen? Jeg ved ikke, hvad Blazen betyder. Blaze, det er en anden form for flamme. Blazen. Flammer. Jeg ved sgu ikke. Det er nok heller ikke så vigtigt. Det er sådan noget Lucky style her. Og der er et checkpoint. Slow. Okay. Oh fuck. Okay. Han advarmer. Det var mig, der tænkte. Yes. Okay. Du-du. Oh fuck. For real? Sneaky, sneaky. Okay, nu skal vi sikkert bruge den, men venter der er et eller andet heroppe, man skal. Ikke lige. Og så tjek på en der. Huh. Where are we going with this? Ned her, som vi ikke kan falde ud over og gå ud fra. Oh shit. Og. Uiha. Yes, og I skal væk. Tak. Wait, what? What? Slow, slow, slow. Oh my god. Hader han mig, eller hvad? Okay, jeg skipper noget til, når jeg er deroppe, fordi det kommer til at tage rigtig lang tid. Please. Chokkefe. Okay, det var bare én, der ikke har den orange der. Det var simpelthen... Okay, vi har fået to her nu. Hold da, shift, okay. Wow. Og da... Ja, jeg fik den. Og det er nummer 3. Gennem det dæk. Joik. Altså han gik for at være sådan sød på de andre levels. Den her, det er bare en kant. Der er ikke nogen veje her. Der er lukket der. Kan man sige. Rundt her. Ja, det kan man heller ikke. Og her. Ah. There we go. Det var nummer 5. Nej, nummer 4 her, undskyld. Dejligt venlig med de her traps her. De er ikke så bøvlede. Ja, går vi op. Eller går vi herover måske? Is her. Hvorfor er der is der? Hvad er isen til? Nå, der er en her. Nummer 5. Der er også en der. Hvem er her? Jeg gør den her. Så prøver vi det bare sådan her. Og... Ah, smart. Så skal man sikkert... Undvige den her. Og... Den skal man vel næsten bruge, den her. Ja, ja. Det kan være, der er også noget den anden vej, egentlig. Jeg kommer op på den her. Nej. Der er en der, kan jeg se. Jamen bare... Selvfølgelig skal man ikke bare det. Okay, der er en usynlig vej derovre. Wow, trolle, hva? Så har jeg egentlig nok til at komme videre. Men... Den kommer jeg væk herfra. Sådan her. Jeg vil lige se, om jeg kan få nogle af de andre også. Bare lige for at se. Ja. Sådan der. Ja. Og så her. Joink. Okay.
Ja. Yeah. Mangler en, og den er deroppe. How the heck? Jeg ser det, hvad gør med det der is. Oh fuck. Den har lige glemt. Som jeg åbenbart ikke har gjort. Af en eller anden grund. Okay, så skal det præcis. Okay, kan man ikke bare hoppe direkte derovre? Jo, men er der ingen grund til at bruge så meget tid på det? Okay. Okay, det er lag. Wait. What? Fuck! Okay, så er vi heroppe. Den er lige der. Joink! Hvad er det her iser til? Det er bare som ikke kan snige sig rundt om, sikkert. Men så har jeg jo egentlig alle sammen. Udover de der hemmelige nogen, som der stod der skulle være. Men igen, jeg har ikke set nogen af dem. Så vi prøver lige ned her. Joink. Det er selvfølgelig lidt uheldigt, det her, kan jeg også se. Wait, han er død. Wait. Hvorfor er gnomen død? Hvad havde han nogensinde gjort nogen? Okay. Øj. Er det færdigt? Hvad med de der hemmelige nogen der? Jeg prøver lige at undersøge det. Jeg har ikke lyst til at gå derned og så stå at spillet er færdigt. Så jeg lige spammer lidt. Jeg har været ved at researche lidt. Og jeg har bare fuldstændig overset dem der. Fordi de er meget godt gemt. Så dem går jeg lige hen og finder hver en af. Og så viser jeg lige hvor de er henne. Så det der er her, det er simpelthen, der var den der nede, jeg tror ikke man kunne hoppe på. Og det kan man også godt med dem her. Der er gemt is her om bagved, det havde jeg ikke set. Så kan vi gøre sådan her. Åh, joink. Der var den første. Let's go back. Tilbage på det store bjerg. Fordi man skal bare hernede. Prøv, var det ikke her? Jeg tror du her. Prøv lige at løbe lidt hen. Den her vej måske. Jo, her. Ja. Joink. Og så skal vi lige... Noget med, vi skal herover. Ja. Så bruger vi den her vandhane her. Og herover. Og så er der et hus, vi lige skal ind i. Og det er jo så vinduer igen. Det er ikke lige mig. Først har jeg kæmpe git. Og så er den her. Faktisk utroligt, at jeg ikke har fundet bare en af de her. Det er lidt dårligt. Jeg kommer ud igen. Åh, helt vildt. Og... Ja, og så er den... Ja, hvor fanden var den anden? Der. Det er selvfølgelig rigtig hyggeligt. En gang til. Nu prøver vi lige at ramme den her gang. Kæmpe meget højde på. Og yeet. Joink. Fancy musik. Okay, lad os se hvad der sker. Wait, what? Vi lige prøve at se hvad der er herinde. Okay, så det der ændrer man. Okay, der er færdig med at spille. Hvad er der heroppe? Og det er bare for at komme op igen, yes, okay. Hvad så med... Der er simpelthen en ekstra bane. Win or lose all. Oh shit. Hvad er nu det her? Det skal man, okay. Ej, det føles virkelig mærkeligt det her.
Okay, ja. Jeg går ud fra, at det indtil videre ser det rigtigt ud. Nej. Ui. Okay, hvad er det her for noget? Det er da godt nok... Okay, oh shit. Okay, altså det... Jeg er ikke rent... Yes. Hvad er det, jeg råder mig ud i? Åh, fuck. Jeg håber, jeg klarer det her første vej. Og hold fast, man skal meget. Nej, man skal gå op og rulle trappen. Nej. Nej. Oh shit, stop. Okay, jeg skal have nyt det der. Okay, så skal jeg bare heroppe her. Super cool ending. Okay, og en speciel jackpot kode. Til den er det sikkert et andet map, så skal man bruge det der H Cloud. Chicken Champions, congratulations. Nu er 44. Og så skal jeg smadre den her forvinde simpelthen. Okay. Det, altså, ja okay. Det, jeg blev lidt dårlig til sidst. Det må jeg sige. Jeg forventede, at jeg skulle til at... sådan noget voldsomt noget der. Men det var et mega godt map. Og han laver også bare nogle gode maps som her. I hvert fald det der Prison Dungeon Escape Tingling serie der. Det var jeg stor fan af, og det er det også godt lavet. Altså, jeg kan virkelig godt lide konceptet. Men man skal rundt i forskellige verden og så samle en masse ting. Det er et hyggeligt map at spille, udover det sidste der. Det tilte mig lidt. Ellers, så var det godt. Men hvis du ser mere af det her i fremtiden, hvis der nu skulle komme to år, det kunne jeg godt forestille mig. Det hensyder lidt med det her. Men jeg ved det selvfølgelig ikke. Så må jeg selvfølgelig lige lægge et like og subscribe på kanalen, var det jeg vil sige. Ja, yeah, yeah, jeg ved ikke, hvad det var. Yes. Men indtil næste gang, så er det bare hej hej. Hvor er den henne? Hvor er den der? Hej.